Mortensen APS har specialiseret sig i at fjerne asbest, udføre nedrivning og skadeservice siden 2014, og vores erfarne medarbejdere har de nødvendige kurser og certificeringer til at udføre arbejdet sikkert og effektivt. Vi har ry for at levere højkvalitetsarbejde og overholde alle sikkerhedsstandarder. Vores medarbejdere er oplært i at håndtere enhver opgave med den største omhu og præcision. Vi tager også test før og efter opgaven for at sikre, at alt asbest er fjernet og at miljøet er sikkert. Vi er stolte af vores arbejde og sørger altid for at levere en professionel service, der overholder alle regler og standarder. Vi arbejder tæt sammen med vores kunder for at forstå deres unikke behov og sikre, at vi leverer den bedst mulige løsning. Vores erfaring og ekspertise har gjort os til en pålidelig partner for virksomheder og organisationer i hele landet. Kontakt Mortensen APS i dag for at få hjælp til dine nedrivnings- og skadeservicebehov og oplev den forskel, vores ekspertise og erfaring kan gøre.